Hold kæft, den er skarp, den her, man. Det er jo helt sindssygt. Det er måske den skarpeste kniv, jeg nogensinde har haft i min hånd, den her. Okay. Det er måske den skarpeste kniv, jeg nogensinde har haft i min hånd. Hold kæft, hvor er den skarp. Den der? Den er fuldstændig sindssygt skarp. Det er helt åndssvagt.